Kampen. Ja, det er en årlig udbunke, men det har han nok alligevel altså. Nej, jeg synes, man ikke fik den med her, for det er jo det samme, det samme. Se, så var der helt ind på det. Vi er ret igennem vinduerne, jo. Jamen så er vi stået op, og så skal vi hen og købe os noget mad. Og her har vi så udsigten ud over udsigten, som det hedder. Ja, det er rigtig flot vejr i Svendborg. Sikkert over i hele landet. Hvis man kigger rigtig efter, så kan man se alle de master, der er nede her på havnen. Den er fuldstændig fyldt op med sejlbåde. Jeg tror, de skal begynde at sejle ud her kl. 10. Men ja, det er lunt i vejret, kan jeg mærke. Solen den varmer i ansigtet. Men lige indenfor her, de to vinduer, og døren og vinduet, der bruger vi. Og her så indgangen. Yeah.
Hvorfor? Jamen, nu står jeg lige i haven hos Henrik og Lene på Turø. Filmer deres have og filmer den bygning, som Henrik har bygget sin sejlbåd i. Der er gået 12 år vel, hvor han byggede båden der. Så han har haft mange timer i den bygning eller i det telt. Men det er et rigtig dejligt sted, at de bor. Lige nu så er det jo sommer og sol, hvis ikke i en dejlig have. Og her er bedingen, hvor han kan stille sin båd om vinteren. Og den lange trækassen, der er her, det er helt sikkert der, hvor han lægger masten. Jamen så nubber vi lidt æbler her. Madæbler. Vi har også taget lidt pære, og de er meget velsmagende. Du må bare snakke med mig, hva'? Vil du snakke med mig? Men tænk dig at bo sådan et sted. Det er alligevel lidt fantastisk, hva'? Der er nogle mennesker, der er meget privilegerede angående bosteder. Og det her, det er altså bare et lækkert sted. Det må jeg sige. Jamen, vi går hen til bænken igen og kigger. Der er mere end en her. Hvad siger du? Jamen så er vi nok kommet til katamaranerne og trimaranerne måske. Det skulle være de sidste, der bliver sendt ud. Og det er også dem, der sejler hurtigt. Tydeligt set, de sejler hurtigere. Men de må ikke komme. Thank you.
om udsigten. Vi har faktisk nogle folk som helge. Nu ved jeg jo, om de står her. Det gør vi alle. Og kirkegængerne på vej kirke, vel, så de klokker, når de ringer. Men vi har jo stadigvæk den her fantastiske udsigt. Lige over Sønborg. Lige dernede, nu skal jeg prøve at zoome ind. Der ligger det nye Sema. Det er sådan en stor betonklods. Men når der bliver ryddet op i området rundt om bygningen, så skal det nok blive fint. Ja, og der ligger en masse sejlbåde nede i havnen igen, kan jeg se. Det går bare, at vi lige giver os tid til at køre ned og kigge.
Okay, ja.